Hejsa, og velkommen. Vi står lige nu i Koh Samui Airport Lufthavn. Prøv at filme rundt, det var sejt at se. Velkommen. Den her video bliver en masse sjove ting, vi kommer til at lave her på de her forskellige øer. Koh Samui, Koh Tao og Phangan. Damn, den rammer lige en 360. Okay, foto. Foto, yes. Okay. Det er fedt, der kommer der. Det var pisse nøje, var det ikke det? Nej, jeg synes faktisk, det var fedt. Lidt tyvt, men det er, og så sådan en hammer på, og en stjerne i midten. Sovjetunionen. Ja, der var et flag, det var det, der var på flasken. Hvor sidder vi henne lige nu? Ja, hvor er vi? Vi er på Koh Samui på Fisherman Street. Mødtes med, to af Kasper og Mathias' veninder, Sina og Sara. Ja, men så der, vi mødtes Se her. Men så det er status her lige nu, der vi har lige fået noget mad. Og nu sidder vi og drikker nogle øl og sådan noget. Som skiller. Ej, hvor er det Hvordan kan det skille? Det var ret ulækkert. Okay, når man kommer fra 20 grader, 30 grader, 20 grader, 30 grader, så er der fuck. Min hals er fucking færdig, og min næse er totalt stoppet. Jeg skal til højre her. Ser godt ud. Ja. Så vi skal være nede på Shark Bay. Shark Bay med ren luksus. På Koh Tao. Hvor det er lige udsigten. Det er sindssygt. Stranden dernede, det er ren koraller og vandet pivblåt. Det er lækkert. Hvor sidder vi henne lige nu? I en jord. Det er igen, jo. Vi sidder på Koh Tao og har lige bestilt mad til ingen penge. Ja, rundt nu. I forhold til hvad vi har fået før. Det er det billigste sted. Nej, i Bangkok der købte vi da nogle ting. Det er ret billigt. Bangkok fik vi også noget til 90 og 100 pund. Nej, ikke pund. Det har kostet 80 baht for noget garlic fried chicken med ris. Det er autentisk sted ude ved vandet og sådan noget. Hvad laver vi, Kus? Vi er på vej op ad et bjerg. Mount Max. Mount Max hedder det. Det er cirka lige så højt som... Nej, vi er lige så højt op som Eiffeltårnet. Cirka 340 meter. 330 meter. Højdemeter. Og vi har gået hele vejen herop. Lige om lidt så ser jeg nogle billeder oppefra. Og det har taget os cirka en time. Og vi har kun gået 3 kilometer, fordi det er så stejlt. Ja, man kan godt se det. Så er vi oppe på toppen af Mount Max. Det kan vi bare høre. Chill står der. Jeg skal sgu da skydes ned til vores hotel. Må jeg ryste den? Ja, rysten. Godt nytår. Godt nytår! Der er ikke meget fisk i. For helvede. Vi ser så lidt cheese ud over kanten. Nej, det skal ikke på YouTube. Skal Vi har lige proppet en panje. Vi ser så ikke cheese ud over kanten. Nu sidder I bare lige og nyder udsigten. Tag en tår. Kan man se edderkoppen? Ulækkert. Vi har fundet sådan en brønd her. Og vi ved ikke rigtig, hvor fanden er vi er henne lige nu. Jeg tror, vi kommer til et Cocaine Factory. Det er Nicky i hvert fald overbevist om. Det er for skuffet, hvis det ikke er noget. Så det mener jeg. Jeg ser på popcorn i Koh Tao lige nu. Vi har fået en gratis bucket hver. Vi laver taste-test. Ja, jeg har fået med sang som... bussen på vej hen mod klubben og smiler som op, for man har 100.000. De er alle sammen det kuben, så spænder lige lupen og rammer en pige, som begynder at sluge dem. Vi begge i muten og kalder det skubben. Ser i mine øjne, ser hun ser svigt. Derfor lyder nogle gange kan give os et klik. Står med det storm til vi er nummer 1. De er klar med dine venner, ikke nogen som jeg kender. Kun folk som der holder sig fast i mine hænder. Den sidste der klemmer, den første der tænder. Der sker der for mig, så lige klar hvor det ender. Vi fyldt med de sønner, ingen viden gør det kønner. Men fuck it up nu, jeg...
Så er vi ude og snorkle. Mathias eller jeg har lige været i vandet. Ikke, han gider ikke i vandet. Jo, jeg er bare travlt. Men det er ret smukt det sted, ja. Er du nede i vandet? Vi har sådan en koralkirkegård, så vi gennemsigtige fisk, hvor du kan se skeletter på dem. Sådan nogle spejlfisk. Markus han så nogle leopardfisk. Så er sådan en regnbuefisk, lignede det ret meget. Så vores tømmermænds ramte røde lyn. Aldrig sov så det. Tror jeg ikke på. Den ligger op igen. Der er 15-20 meter. Men så Markus, nu har vi lige været ved første ø. Nu er vi på vej over til næste strand på Koh Tao. Hejsa, godmorgen fra Koh Tao. Vi tager nu færgen hen til Koh Phangan, som er vores næste stop. Hvad siger vi til det? Jeg siger, det er lort. Hvorfor det? For det første var vi forsinket. Tog vi den forkerte piger. Det var et hav, som vi kalder det. Men vi fandt det med 3 minutter igen. Det skulle da helt ved siden af, for det første vi var ikke forsinket, og for det andet er vi her 25. Hvad fanden er du på? Og jeg filmer lige igen. Markus han er simpelthen det, man kalder et farmaci. Jeg aner ikke, hvad han hed. Skal det ikke? Var han sådan lidt krøllehår, lidt tyk? Nej, han er ordentligt buff. Altså, han er virkelig stærk. Fordi jeg... Okay, vi er 7-Eleven nu, og vi skal have smage den her. Taste-test den her. Hejsa, nu vil vi smage den. TikTok famous lava cake. TikTok famous lava cake fra 7-Eleven. Smager pis. Vi ser Kasper over i hjørnet. Smager pis. Det smager ikke godt. Jeg tror, du giver den til hunden. Kan jeg lige smage? Kan du ikke lige lave en skibfuld til mig? Skal vi give den til hunden? Altså, det smager bare af sådan, hvad det ser ud. Det er ikke så meget. Der er ikke lava over den. Den har samme konsistens hele vejen igennem. Men den er god. Jeg synes, den er okay. 400 kalorier endnu. Går endnu? Nu vil jeg lige her, hvad det er. Se, hvor skoft det er. Nu vil vi smage den her brownie. Hello Kitty brownie. Til alle de fans derude. Så går vi ind. Det er skumpedus i. Det smager godt. Men jeg er ikke rigtig elsket. Det er som at spise en lækker dessert på 5-stjernet hotel. Det smager ikke af en skid. Det ser godt ud. Hold på det. Det der dessertbord, der er oppe på 5-stjernet hotel efter mad. No. You might have looked that way, but... Hvad så Niklas? Hvad sker der? Lige nu så er vi hjemme hos ham der, vores guide. Han bor nede i det der hus der. Så drikker han noget te. Der er lavet på lemongrass, men den har en blå farve. Han siger, det er for en blomst. Der ligger en blomst nede i. Nu kigger fra siden. Ja, okay. Han siger, det er for en blomst. Men jeg synes ikke, jeg har set en eneste farvet blomst i hele vores tur indtil videre. Så sidder vi og spiser nogle mango, hvor det kigger. Så hvor saftig den er. Det vælter bare ud med saft. Giv lige til en mangoen 1-10. Det gør den. Mangoen er en af de bedste mangoer, jeg nogensinde har fået. Det er i hvert fald 8 og 9. Okay, jeg kan heller ikke så godt lide mango normalt. Så Mathias, han siger, det er en 8-9'er. Så det går vi med. Hvad med din te lavet på frugtfarve? Smager citron. Hvad så, Nicky? Hvor langt er vi op til vandfaldet? Jeg tror, vi er minus 200 meter eller sådan noget. Lækkert. Ej, det er de der vandtræer. Den er fuld deroppe. Den har en herlang hale. Jeg ved ikke, om du kan se den. Det er i hvert fald.
Why does it have a long tail? It's a bird. Ah, I see. That's full. Oh, okay. Så kan I lige se vores, derovre vi sover. Vi sover i sådan en dorm room. Der sover jeg her. Jeg har set et trenches. Welcome to Second World War. Vietnam. Nej, det er et godt rum. De er venlige, den der bruger. Der er ikke nogen hjemme nu, det er derfor jeg filmer. Så det er toilettet. Toilettet er rimelig luksus. Jeg smager den her kokosnød, jeg har købt til 90 bat. Jeg er jo færdig, det var dyrt. Sgu dyrene i Danmark. Det er bare kokosvand. Den er loaded med juice. Det er fint nok. Det smager bare sådan vand med sukker. Ja, okay. What's up? Nu er vi inde til Half Moon Party. Vi havde en masse problemer med Kildøjsen. Vi troede, vi havde den her billet inkluderet. Det havde vi ikke. Så står vi her. Fik vi en af de andre, der skal til at brokse lidt sidst. Nu er vi inde. 4 gratis drinks. For det er helt refunderet. Vi har fået sådan det der. En ring. This